det er rengøringsekspert Louise Grønhøj. I dag er jeg taget ud til Henriette, fordi Henriette hun har skrevet til mig, at hun har problemer med hendes toilet. Og det er der også så mange andre, der har, og derfor vil jeg gerne vise dig, hvordan du nemt og effektivt kan fjerne de mørke render, der kan komme i toilettet, de løber på bagsiden, og sågar de mærker, der kommer helt ned i bunden af toilettet. Det, der er sket her, det er, at der over tid har ophobet sig nogle belægninger, formentlig af kalk og det okker, som er i vandet. Nu vil jeg vise dig, hvordan du skal fjerne det. Jeg vil lave en procedure i 2 trin. De ting, jeg skal bruge til opgaven her, er selvfølgelig først og fremmest en effektiv toiletbørste. Så er det en toiletrens med masser af syre i. Men de 2 ting, som i virkeligheden gør det helt store udslag, det er toilettryllestenen her, og så min kalkrens med masser af effektive kalkbindere. Først så vil jeg vise dig, hvordan du skubber alt vandet ud af toilettet, så du har en tør overflade, så rengøringsmidlet kan virke direkte på toilettet og ikke bare ned i vandet. Du tager din børste og skubber simpelthen vand ud af vandlåsen her. Og så vil der ske det, at du tømmer toilettet komplet for vand, og på den måde bedre kan rengøre det. Så tager jeg min toiletrens og påfører toilettet helt op ved kanten her og hele vejen rundt. Så er der nogen, der mener, at toiletrens, det gerne må stå og virke natten over, fordi at så bliver resultatet bedre. Det er ikke rigtigt. Det gælder, at der er ekstra antal syre i toiletrensen, og når de er brugt op, så er de brugt op. Så hvis du vil gøre det ekstra godt, så kan du gentage behandlingen efter cirka et kvarter. Når så toiletrensen har virket i et kvarters tid, så tager du din børste, og så begynder du selvfølgelig bare at skrubbe effektivt rundt her i kanten, og så kan du allerede se nu, hvordan det første af belægningen, den ligesom løsner sig. Godt, og nu er vi kommet til trin 2. Nu vil jeg påføre kalkrens på belægningerne. Det som du kan se, når jeg sprayer kalkrens på belægningerne her, så de begynder at bruse, og det er simpelthen fordi kalkrens går ind og arbejder på de her belægninger og opløser dem. Så jeg sørger for at få kalkrens på alle belægninger og lade det stå og virke. Så gælder det for kalkrens, ligesom det gælder for toiletrens. Når den stopper med at bruges, så er der ikke mere effektiv syre i produktet. Så behandler vi igen. Så jeg bliver ved med at påføre kalkrens her. Så tager jeg min toilettryllesten nu. Døber den lidt ned i noget vand her. Så kan den her snurre rundt på belægningerne. Se, hvordan stenen går i opløsning sammen med belægningen, og hvordan vi får fjernet den brune rande. Ja, og nu har jeg så fået varmen, og Henriette, hun har fået et toilet, der fremstår næsten som nyt, skinnende rent. Og jeg skal ærligt indrømme, at jeg er selv begejstret. Du kan gøre nøjagtigt det samme. Hej hej! You can find it all at BC Queen.